Så er det januar 2026. Vi kørte en tur til Sydspanien for at få lidt sol og lidt varme. Her i den kolde vintertid, det kan I se lidt mere om i den her video, som kommer her efterfølgende. Som vi har fortalt om tidligere, så har vi et lille firma, hvor primært jeg laver en del regnskab for nogle kunder, bogføring. Og januar er rigtig travlt, så der bliver arbejdet en hel del, fordi vi laver årsregnskab. Men vi har jo internet, så det er ikke noget problem. Jamen her i en alder af plus 60, så er vi faktisk blevet en digital nomader. Fordi udover at jeg også arbejder lidt for min tidligere arbejdsgiver, så opdaterer jeg en fotodagbog, der hedder Polar Steps. Og der lægger jeg foto og dagbog ind næsten hver dag. Så har du lyst til at følge os på den daglige basis, så kan du downloade den gratis app, der hedder Polar Steps, og søge på rejsebilen, og så kan du simpelthen se, hvor vi kører, og hvad vi foretager os sådan i løbet af dagen. Så 4 timer forsinket, men så har vi kørt af motorvejen, og nu kører vi det her flotte landskab. Ja, det gør nok flot. Nu får vi da lidt vinter, inden vi tager ned til noget mere sol forhåbentlig. Så er det morgen på denne plads her ved Montpellier, og jeg skal da lige ud og filme den flotte solopgang. Men i dag står den på noget arbejde, inden vi kører videre til Barcelona-området. Håber vi når ned til. Men ellers så er det gået rigtig fint. Det er blevet en lille smule varmere, men stadigvæk minus 1,5 grader her til morgen. Men det går fint. Niels er allerede i gang herinde på sit kontor. Og jeg går ind og får en som morgenkaffe, og så går jeg også i gang. Efter nogle rigtig hektiske køredage her i starten af januar, så er vi nu kommet ned til Montpellier, eller lidt syd for Montpellier, hvor vi ligger på den her skønneste plads. Der er en 6-7 grader, men man kan gå udenfor, og vi har den her fine udsigt. Vi kørte hjemmefra lørdag morgen den 3. januar i sne og køkørsel ned til vores venner i Greven, lidt nord for Münster, som vi besøgte lørdag aften, og der overnattede vi så, og søndag kørte vi videre ned igennem Frankrig, og nu er vi som sagt hernede ved Montpellier, og det har været meget koldt, og rigtig meget snevejr, rigtig meget køkørsel. Vi har oplevet landmandsblokade ved Lyon, hvor vi sad, jeg tror, 1,5 time, før det lykkedes os at komme fra vejen, og så ud igennem nogle boligkvarterer og så videre. Men som sagt er vi nu her i Montpellier, og det er middag. Vi har lige fået vores frokost. Der er blevet arbejdet lidt, både Lone og mig her til morgen, og nu går turen så videre sydpå. Vi vil gerne en tur ned til Spanien, kysten ned langs fra Barcelona ned sydpå, og der lader vi egentlig være at bestemme. Vi regner med, der er cirka 400 km til Barcelona, vi regner med at nå lidt nord for Barcelona i aften, og så har vi kigget på en dejlig campingplads lige lidt nord for Valencia, som vi måske kan nå i morgen. Efter vi begge to havde arbejdet lidt i formiddag, kørte vi fra Montpellier over middag, og nu er klokken lidt i 5, og vi er havnet her en 40 km nord for Barcelona på en plads inde i en by, og det er sådan rigtig typisk spansk, hvor man byder autocamper velkommen. Det koster ingenting at holde her, og nede bagved, der er der tømmestation, men vi fik nu klart tingene i Montpellier. Lone er lige smuttet ud efter et flyt. Jeg tror, hun er gået
den vej, der ligger ved supermarked der. Det er selvfølgelig tæt på en togbane, men de kører ikke om natten. Og det er kun et kort stopover, indtil vi skal videre til en campingplads nede omkring Valencia i morgen. Efter et par arbejdsdage her på pladsen, hvor Lone fik tid til at gå en dejlig tur op i landskaberne op bagved, er vi ved at gå klar til en cykeltur. Nu vil vi ud og udforske området. Cyklerne er klar. Lone skal lige have cykelskoene på. I kan se, at hun har solbriller på. Det har jeg også. Det er dejligt vejr. Det er en rigtig fin campingplads. Der står den helt nyåbent her i december. Fantastiske toiletbygninger. Men jeg har en fornemmelse af, at det er en gammel plads, der er renoveret. Man kan se, at der ligger nogle gamle bygninger derovre bagved. Receptionen er lige deroppe, hvor Lone er. Og derovre der er en ganske udmærket restaurant. Og et lille brødudsalg. Men nu kører vi en tur ud i landskabet og se, hvad det byder sig. Så er vi nået ind til byen. Og så har vi Middelhavet. Det er en rigtig badeby, Peñíscola, men der er noget, der er åbent og noget, der er lukket. Men flot, det er det i hvert fald. Op langs kysten. Så har vi lige gjort hold her lidt oven for byen. Vandet ser lidt gråt ud, men det er nok sand og så videre. Det er jo indbegrebet af autocamping at holde sådan et sted her. Men så vidt vi kan se, så må man altså ikke holde her med autocamper. Men de er der kiler under, så de har da sikkert sovet her i nat. Det er da i hvert fald det skønneste sted. Vi har lige tjekket i en af vores apps, om man må holde her. Og det må man altså godt om dagen, men man må ikke overnatte her. Deroppe bagved, der står der også nogle autocamper. Der er mange steder her ifølge Park for Night, hvor man kan holde, men altså kun om dagen. Så er vi drejet lidt væk fra kysten. Og der ligger så nogle ferielejligheder og resort, som er lukket nu. Så har vi lige fået set en stigning, der selv med elcykler får pulsen op. Men det er så hvad vi får ud af det. Så er vi kommet til dagens vendepunkt. Og prøv lige at se en fin januarudsigt i Spanien, hvor vi bare ved, at der er sne og er der sne hjemme i Danmark. Så har vi vendt om og er på vej til et fint sted til at spise frokost, som vi har fundet. Det var en stor cykel. Så tror jeg, at Lone har fundet et fint sted, hvor vi kan spise frokost. Der er lidt læ her, og så er der en fin stenbænk. Så er det blevet en frokosttid, og vi har en lille piknikkur med. Det er lækkert. Skinke, salat, sennep og lidt ost. Frisk brød fra receptionen. Dejligt. Klokken er omkring 1:30, og vi har lige talt om, selvom vi har solbriller på, så er det sådan ret eftermiddagsagtigt lyset her.
Det er dejligt varmt, og når man kommer herind lidt i læ, så for vinden, så er det virkelig behageligt. Og så er det vist tid til en lille pause igen. De første små barer, cafeterier, issteder har åbent, så vi skal lige over. Og have en kop kaffe og måske en is. Måske, det kan vi aldrig vide. Så kan vi nyde udsigten ud over havnen. Så nærmer dagens flotte tur sig sin afslutning. Nu er vi lige heroppe på toppen og kan kigge ud over byen. Ud over Middelhavet. Mens det glider dejligt ned ad bakke. Det blæser kraftigt i dag, så vi har lige måttet forstærke vores lille telt. Niels er ude og sætte ekstra stormbarduner på, sådan at hans kone kan forlade pladsen med ro i sindet. Så vi håber, det holder. Det gør det. Det er dejligt solskin, men er sådan lige lidt spidst. Vi cyklede ind til byen ude for campingpladsen, der er 4 kilometer. Og vi er på vej op i den gamle bydel. Helt derude, det var der, hvor vi cyklede i går. Og her er sådan en lille torv. Lone er lige ved at orientere sig, hvad vej vi skal op, men hun ikke, det er den vej der. Det er vist frivilligt, hvilken vej man vil gå til slottet. Den, eller den vej vi vælger. Spændt solkyst i januar. Med lidt vind. Vi går ind for at se El Castillo di Penicola. Og det er faktisk også en pave. Borg. Paven hed Papa Luna. Og han var her i 1411. Men den er jo så gennemgående restaureret. Så nu skal vi lige rundt og se. Meget flot. Det her ligger ganske godt. Meget svært at erobre. Det er et tempelridderslot. Nu har vi betalt 5 euro per person for at komme ind. Så jeg må hellere gå op af det der op til ingenting. Lone tilbyder at gå forrest. Så er vi oppe på taget. På det højeste punkt, hvor der er en fin kig ind over byen. Vi har et lille stykke ind til byen. Vores campingplads ligger sådan set ude i næsten ingenting. 5 kilometer i den retning der. Men der er fine cykelforhold, så det er nemt at komme ind til byen. Her er så et fint kig ud over byens tage. Og den retning lige mod solen, det var der vi cyklede i går, ud til den høj derude bagved. Ja, man må sige, der er ikke meget liv i byen sådan en eftermiddag. Eller også man tager om på den anden side. Man ser lige det hus der. Efter en hård tur rundt i byen, så er vi havnet her og skal have lidt mad at spise. Mørket er ved at falde på, og vi har fundet sådan et lille sted med en lille pavillon, hvor der er varme på, og så får vi lidt tapas. Lidt dejligt spansk tapas, men det glæder vi os til. Tak. Efter et par dage med meget vind, er det blevet vindstille i dag. Temperaturen er faldet noget. Det er egentlig kun 12 grader. Men lige her i solen, der er der måske 20 grader. Så nu sætter vi os lidt ned. Klokken er ved at være 6, og det er stadigvæk lyst. Hernede solen er gået ned bag ved bjergene deroppe. Og der er ved at sænke sig ro på pladsen. Vi har siddet ude i teltet mest af dagen og holdt en fridag. Har været dejligt. Og nu benytter vi os lige af, at vi er opkoblet på strøm. Vi skal have lidt
æggekage med lidt grøntsager, som jeg er i gang med at lave. Så får jeg ikke OC hele bilen til, så er vi flyttet herude i det fri. Vi skal lige have lidt rester af dagens tørre og gårdsdagens tørre brød. Vi rister lige lidt på panden med lidt smør. Så skal det nok blive dejligt. Og så lidt grøntsager, som vi lige svitser af. Og så lidt friske spanske æg. Må ikke det kan blive godt det her. Og så kan man næsten sige kvarter senere. Jeg har engang set en udsendelse med Jamie Oliver, der siger, at når man skal lave en omelet, så skal det tage rigtig, rigtig lang tid. Og æggene skal kun steges med ganske svag varme. Så det er det, vi prøver nu. Så er tiden kommet til, hvis vi lægger de her lækre grøntsager på. Og så tager vi lige lidt revet emmentaler også. Sådan. Og så ser vi om ikke vi kan få det til at klappe sammen her. Nå, der skulle jeg lige bruge 2 hænder, så kameraet må lige en tur i lommen. Men nu skal det lige stå der lidt. Og så tænker vi, er klar til at spise. Altså Lone? Ja. Er du klar til at spise om et øjeblik? Ja. Mens Niels har en lang arbejdsdag for sig, ja, så giver jeg ham arbejdsro og hopper på cyklen og kører en tur ned til stranden og til byen og lidt på indkøb. Så må vi se, hvad det bringer. Jeg starter besøget i byen ved at køre en tur langs strandpromenaden nordpå op mod den næste lille by. Og som I kan se, så har jeg stort set strandpromenaden helt for mig selv. Det har man garanteret ikke om sommeren. Hele vejen langs med kysten ligger det ene hotel efter det andet. Sådan suppleret med lidt restauranter, og lidt barer og lidt butikker. Så er vi havnet i El Portus, som ligger en cirka 10-12 km syd for Cartagena. Og vi har fået slået teltet op igen. Det nyder vi. Vi kan sidde lidt i læ og lige fange nogle solstråler. Og vi er omgivet af bjerge. Og hernede bagved skulle der ligge en lille privat strand. Den ser vi senere. Så her bliver vi en uge. Og så skal der arbejdes, der skal vandres og cykles. Og så ser vi, hvad vi ellers finder på. Og slappes af også. Så er vi lige nede og se solnedgang. På vores egen private strand. Det er da ikke så værst. Det er den 15. januar i dag. Solen skinner. Men det er helt sikkert, fordi vi har et barnebarn, der har fødselsdag. Vanessa. Hun bliver teenager, hun bliver 13. Men hun er i Danmark. Og vi er i Spanien. Kommet ned til Cartagena-området. Og vi har bestemt, at vi vil på en dejlig cykeltur i dag. Håber vi. Så har vi slidt os op ad bakken. Her ved Galifa Nationalpark. Her kan vi lige holde og kigge helt dernede i baggrunden, hvor man lige kan se en stump vand mellem i lavningen. Der ligger vores campingplads. Men det er et meget, meget smukt område.
Desværre kan man jo ikke zoome med det her lille kamera, jeg bruger. Men der var nogle fantastisk flotte gule fugle, der fløj forbi. Ja, her ville en mountainbike nok have været på sin plads. Men vores cykler klarer det nu rigtig godt og fint. Så er vi i en hektisk storby, Cartagena, som er cirka lige stor som Esbjerg. Men der er fine cykelstier. Vi holder lige en kort pause for at proviantere. Ja, det kender I. Og det passer jo lidt til at cykle også. Så Lona lige går ind for at købe lidt til frokost. Det er lidt hektisk herinde. Vi kører ind i en forkert side af vejen, men det er en dobbeltrettet cykelsti. Efter 16 km kørsel har vi fundet det, som vi egentlig regner med at finde. En af de her spanske Via Verde, som er gamle jernbaner, som er lavet om til cykelsti. Det er selvfølgelig langt væk, men nu prøver vi. Den her, den er 53 km og går til Totana. Og så har vi læst, at der er en afstikker til Mataron, også halvvejs. Men det når vi simpelthen ikke i dag. Vi kører lidt ud af og finder et frokoststed. Det var dejligt at komme lidt ud i det fri. Så må vi se, om der er en bænk herude af et sted. Vi skulle heldigvis ikke køre ret langt. Så kom det her fine lille motionsområde og legeplads. Og en bænk i solen. Hun var lige så sød at købe nogle appelsiner. Lokale appelsiner. Godt, vi har en cykeltaske. Der er cirka 20 kilo. Så er det bare lige ud. Her ved grøntsagsmarkerne. Broccoli, kål, salat. Alt muligt forskelligt. Og det er sådan 15. januar. Men der er alligevel små blomster. Her i vejsiden. Det er virkelig skønt hver dag. Så er der salat lige så langt øjet rækker. Vi kører simpelthen ind igennem landbrugsspanien her i baglandet ved Cartagena. Det er godt nok specielt sådan i januar måned, at det hele det er i gang med at vækste. Vi har forladt Via Verde og stikker hovedet tilbage mod campingpladsen. Vi har kørt 25 km, og ifølge vores navigation, så har vi 15-16 km tilbage til campingpladsen. Og vi vil se, om ikke vi kunne finde veje her ind over landbrugslandet. Og vel at mærke veje, som ikke var så befærdede. De er lidt rare at køre på. Det er godt nok et smukt landskab, vi kan nyde. Og stadigvæk masser af grønt til øjnene. Så er der broccoli. Broccoli. Og broccoli. Det dufter faktisk ganske udmærket. Det ser ud til, at gederne de får lov at spise resterne efter høsten. Det ser også ud til, at de alle sammen kigger herover eller hen på Lone. Så er vi kommet på grussti igen. Men flot, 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 det er det. Vi føler os nærmest som vi er ude på prærien her. Turen bliver bare ved med at give og give. Men det er svært at køre med en hånd og filme her, når det går nedad. Så er der 2,5 km til campingpladsen. Og vi har lige stillet cyklerne. Fordi som alle steder her i Spanien, der er der altid en lille bar. Og Lona har sat sig ind, og nu skal vi lige have en forfriskning, inden vi skal have de sidste par kilometer. Så er vi ved at være ved vejs ende. Campingpladsen ligger dernede. Det har været en dejlig tur. Det er forholdsvis tidligt om morgenen.
Solen er ikke kommet op bag ved bjergene endnu. Men Lone, hun skal lige ned og have en dukkert. Så er jeg kommet godt i gang med min lille vandretur. Campingpladsen ligger nede i dalen der mellem de to højderygge her. Og allerede nu har man jo en fantastisk udsigt. Det er også en mountainbike-rute, men vi skal altså ikke over her på cykel. Det er vi vist ikke fit til. Men jeg skal rundt om den der højderyg, lidt opad, og så skal jeg nedad derhen. Jeg er nu nået til den første top. Området her til venstre hedder Galifa. Byen, vi kan se her, hedder Canteras, og Tentegora ligger derhen. Jeg skal fortsætte den vej, og så tænker jeg, at jeg skal begynde at gå opad igen. Fed tur. Så har jeg næsten nået toppen. Jeg er i hvert fald nået til kysten. Og jeg mangler lige den sidste top, men nu er det i hvert fald frokosttid. Sammen med alle de andre her. Der er straks lidt mere stille, når man lige kommer væk fra frokostspottet. Men udsigten er stadig flot. Og stien går den vej, og så skal jeg op over en top mere, og så går det bare nedad. Så har jeg nået den sidste top for i dag. Og jeg bliver belønnet med en fantastisk udsigt. Der er godt nok en lille smule top der, men den springer jeg over. Nu skal jeg til hjem af, men jeg skal lige have en appelsin og nyde den smukke udsigt. Når man kigger op, så kan man se, at det er gummitræer. Lone er god til at dyrke gummitræer. Jeg håber ikke, hun får ambitioner om, at vi skal have sådan noget inde i stuen i Esbjerg. Vi har fundet et lille tapasted. Vi starter byturen med lidt frokost. Der, vi har bestilt lidt spændende. Og har lige bevilget sådan 2 der. 13 grader er der. Skyggen? I skyggen. Men lige om et øjeblik, så er solen væk fra det træ der. Og så kommer varmen. En delikat spansk tapas. Kroketter, som er lavet på sådan noget kartoffel og noget ost og sådan noget skinke. Det er lækkert. Så er resten kommet på bordet. En lille pandekage. Og noget kartoffelmix. Og Lone skal også lige have et billede. Selvfølgelig. Dokumentation. Vi vil egentlig se det der gamle Forum Romano. Men det er lidt svært at komme til, så vi har fået forvildet os ind på universitetsområdet. Og vi tror, man skal ind over fra den anden side af. Men vi træsker lidt videre rundt. Julepynden med de 3 vise mænd er ikke helt kommet ned endnu her. Så er vi kommet til byens store plads nede ved havnen. Der er ikke mange i Paris i jul i dag.
Det er nu skønt at se blomster udendørs her i januar. Inden vi forlader den her fine plads, Portus, i morgen, så går vi lige en lille frisk tur i området, ikke en egentlig vandretur. Der er sket rigtig meget på pladsen, mens vi har været her. De er i gang med at plante træer. Jeg håber, det der springer ud. Og de har lagt dræn ned og så videre. Jeg tænker, der skal plantes et stort træ her også. Og der skal der plantes et træ også. Og så er de der små buske sat op. Så det ender med at blive rigtig, rigtig fint. Men når vi har gået, så pakker vi det hele ned og er klar til at tage videre i morgen. Tæt på campingpladsen, der ligger Portus Strand. Playa Portus. Og der ligger den her lille enklave af hus bagved. Så nu er vi lige på vej herned for at se, hvordan sådan en strand ser ud den 20. januar. Skønt ser det i hvert fald ud. Men det er nok begrænset, hvad der er turister. Der er et par stykker, der er ved at sætte drag op, det er vist, hvad det er. Men et flot sted. Tudo por la Patria. Det skal jeg lige have googlet. Det er ikke særlig kønt, men det er da en eller anden form for gammel fæstning eller forlægning af et eller andet. Vi går lidt højere op og kigger ud over den fine Playa de Portus. Og vores campingplads, den er lige derovre. Det er indhakt der bagved. Vi prøver at gå lidt længere ud. Det er en fin lille kyststi. Og vi puster lidt. Og man har jakkerne af, for det er rigtig dejligt vejr. Vores campingplads ligger derovre helt bagved, neden for de huse deroppe af skråningen. En stille eftermiddagsstund. Væk fra byens og larm. Ja, den smukkeste udsigt. Og den får jeg lige her også. Vi har forladt campingpladsen Los Puntos og er på vej til Mazaron, hvor vi lige vil være et par dage, inden vi skal videre ned helt mod det sydlige. Og så kører vi det her bjerglandskab her, og så kommer vi lige til sådan en lille udsigtspost her. Det er da flot. Så er vi kommet til Mazaron, og det er et populært område. Det er vrimlende med autocamper hernede. Jeg tror ikke, jeg har set så mange på vejene sådan seneste tid. Og den første plads, jeg besøgte, var helt fuld. Det var den her også. Men fordi vi ikke skulle bruge strøm, så kunne vi få lov til at holde heroppe på tankbanen sammen med en tysker. Så lidt intimistisk plads, men ganske fin og dejligt vejr. Så her bliver vi 2 dage, inden vi kører videre. Det er den 22. januar. Det blæser kraftigt. Vi har taget cyklerne ind til Mazaron. Vi ligger på en lille plads uden for Mazaron. Og lige inde ved stranden her, der kan man bare se, der er surfer oppe i baggrunden. Kraftige bølger. Der sker ikke så meget i Mazaron, men nu vil der komme ned til havnen. Og her er lidt læ. Faktisk for en gang skyld i en havn. Så må ikke lige vi kan få lidt tid til at gå her. Normalt når vi cykler, så plejer vi at have en madpakke med. Men vi har lige snydt lidt i dag. Vi var alene for et lille hvidløgsbrød og en pizza. Så nu er vi fyldt godt op og er klar til at cykle. Vi skal ud i det der landskab ude bagved, har vi bestemt. Så må vi se, hvor meget batteri vi har, og hvor meget energi vi har. Vi er hurtigt væk fra havnen og bevæger os nu ud igennem. Ja, kvartererne ligger bag ved havnen. Sådan lidt blandet. Noget ser rigtig fint ud, og noget ser lidt trist ud.
Så begynder vi opstigningen ind til baglandet. Og vi får lige et glimt af Middelhavet ude i baggrunden. Ja, så er vi endnu en gang kommet lidt væk fra Alfarvej. Her er der læ for vinden og ret lunt og op ad bakke. Så det giver varmen det hele. Det er en rigtig fin vej, vi har fundet her. Så er der væksthuse lige så langt øjet rækker. Det ser lidt tomt ud inde i dem. Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi har begivet os ud på. Men sådan ser vejen ud. Og den fortsætter i den retning. Og vi skal op over det der på en eller anden måde. Men der går nok en grussti her. Der kommer Lone i fin stil. Det er ikke mountainbikes, men det er godt ved at batteri på. Det er meget anstrengende, men det er også flot. Og vi er kun halvvejs oppe. Så gik den ikke længere. Den lille knold, hvor vi trækker op over. Men i læ for vinden. Og flotte landskaber. Sikke en baggrund. Så kommer Lone i fin stil. Kom så. Wow. Pruster og stønne. Lone går langt dernede. Men vi er næsten ved toppen. Her ser det ud til at have været andre mennesker. Og skal vi lige over den der lille knold hen bag i. Og så er det nedad de næste 10 kilometer. Så er vi på toppen. Og her er så belønningen for alle de stridsomme kilometer. Lone kommer helt derop i baggrunden, der er lige kommet en bil herop. Det er helt utroligt, men vi er ved at være lidt nede i noget civilisation. Så er der sådan en stor grotte derovre i baggrunden. Men den behøver vi ikke gå op til i dag. Så er vi ved at være nede i smult terræn igen. Så er lige det sidste kig ind over landskabet, inden vi når hjem. Sikke en tur, der har været. Vi har forladt Mazarón og kører længere sydpå mod Cabo de Gata på den campingplads, hvor vi har reserveret plads. Og så fandt vi lige dette lille fine frokostspot, hvor vi har fået en lækker sandwich og nogle dejlige appelsiner.